Shit. Ups, ja. Sådan. Så er jeg tilbage. Ja, jeg er lige et. Så. Jeg skal lige passe på det. Nå. Jeg er bare mega træt. Ups, det ser overhovedet mærkeligt ud. Og lige set mit publikum. Nå, no. Og ret vigtigt, at vi skal tage en meget akavet vej. Det er for mig i hvert fald. For mig i hvert fald. Færdigt. Fuld fart på. Og den bliver grøn. Nå. Wow. Og bremse. Og bremse. Sådan. Skal du have. Nå, det her. Oh shit. Det er sådan. Pass det. Hvad med det? Oh yeah. Lol. Det var sådan. Hvordan man holder med et kryds. Yes. Shit. Nå, det er da dejligt, det her. Oh shit. Sådan lidt pludseligt. Nå. Upsa. Ja. Op. Altså, ja. Sådan lidt ked af, jeg er ikke særlig god til at køre, men det er sådan. Ja, jeg synes bare, det er sjovt at køre. Wow. Der er ikke nogen. Sådan. Så kører det. Nå. Skal vi ned her?
Okay, ja, man må godt bakke med den, eller så betyder det, at man ikke må. Vi har ikke helt styr på. Ja. Hvad? Lol. Hvor dårligt er det? Nå. Det er også, hvis I har set deres gamle software og spil, så ved I godt, hvad jeg har talt om. Boo for SCS. Shit. Altså, jeg vil prøve sådan at se her. I just tried to walk away from you. Nå, undskyld, jeg snakker. Shit. Same shit every day, did I pray? I read every day, did I pray? No. Oh, and a whole dream set. Can you follow these lines? Okay, 50 km i timen. No, stop. No, stop. Okay. Jeg må ikke køre 50. Køre de der 43. Okay, må godt køre de der 50. Åh, den er hurtig, okay. Jeg optrækker den ikke særlig hurtigt. Nå. Åh, shit. Nå. Nå, det er sgu da et shot, mand. Ej. Lol. Shit. Okay. Vi skal nok lige til at lave en uvending. Same shit, you know? Og ved du hvad, vi kører sgu bare videre. Past boy! Same shit every day, dead up, ey. Smoke weed every day, dead up, ey. Okay, det er det. Tænk lige der, de ikke bliver rystet af. Wow. Okay. Nå. Shit. Godt lavet. Nå. Same shit every day. Det er da me. En tid. Waka, ole. When I was at end. Okay.
Skal og have noget benzin. Det er helt klip, men det slutter ikke tanke det her spil. Nå, pis. For det. Oh yeah. When I was a teen, I was dead. I kept falling. Åh, det er hurtigt, mand! Uden at spå ind i den kamp, så ind i den. Ja, det er godt. Alright. Nå, hvad skal vi tale om for helvede? Jeg har en touch at tale om. Nu ved jeg det. Okay, jeg ved det ikke. Hej. 2, 1, nu. Okay, der er sådan en lille forsigt. Kraftig med din egen styr. When I was a kid, I wished that I kept falling. Yeah, I kept falling. Oh, classic! Skal lige finde noget af det her. Okay, så kigger vi. Klar. Jeg er selv blevet til at lade opstemme, det er virkelig godt. Nå, hvad fuck har vi i radioen? Vi har ikke en skid, nå. Vi har endda så det er det. Nå. When I was a kid, I wished that I kept falling. Kan du huske lige her? Hvad? Sådan en meget lille sted, ej, det er faktisk ret stort. 1 kilometer i det her er 100 kilometer i Utah Simulator. Look at it at the bright side, at the bright side. Jeg ved ikke, om den er lov. Det er godt, ikke? Jeg også på nok, at du bare... Åh, hvad laver du, mand? Jamen, som vi gør det, det var ikke min skyld. Okay, jeg var måske ikke helt opmærksom, men stadig ikke. Okay, de kan ikke bare... Men sådan bare op, kan du ikke bare køre hen i det andet spor? For helvede. Jeg skal også køre høre mig, det er meget vigtigt. Efter min mening! Som om, at de nogensinde ville være så strenge. Og det mener mig, at du er 9,1 i en 90-stol. Og på 0,5, så skal du lige komme ned på 50 km i timen. Okay. Selvmord. Nå. Okay, lad os prøve at klare svingene her. Okay, det klarer vi sådan lidt for godt, efter min mening. Lad os lige skrue lidt ned for... Charme der, ikke? Nå. Jeps. Trailer tabt. Bort. Just made the grab.
Nå. Det går da meget godt. Not. Sorry, mate. Oh, God. Tror du, at jeg tænker, at jeg er så... Kører for stærkt på min kæft. Ja. Og fordi har du en ud... Jeg har ikke særlig meget plads til andet. Nå, men jeg har måske dem. Uden at skade noget. Jeg kan godt se, jeg har lidt skade. Ikke noget. Wow. Jeg tror, det er meget tæt på borgen. Shit. Jeg kan også sige, at jeg er fucking god til at køre. Nej, du må se. Det tænkte jeg mig ikke om. Hej. Ja. Jeg skal til at se en film. Want you ever say I just walked away. I will always want you. On the end of my life. I will always want you. Want you ever say I just walked away. I will always want you. I can live the way hunting for my life. I will always want you. Say I should step the way I will always want you. I can't let you live a life, only for my life. I will always want you. Say I should step the way I will always want you. I can't live a life, only for my life. I will always want you.
Okay, det var så ret meget. Vi producerer lidt over 100, men jeg siger bare 6.